Vi er taget til Ebeltoft for at besøge Glasmuseet, hvor man har åbnet en særudstilling med ny glaskunst fra Finland, Sverige, Norge, Island og Danmark. Udstillingen har undertitlen Starting All Over, som antyder, at man ser glaskunsten på vej ind i en ny æra, hvor såvel teknologien som ønsket om at udvikle det kunstneriske formsprog vil betyde et kvantespring fremad. En af kunstnerne, som er repræsenteret i udstillingen, er Pernille Braun med de her to værker bag mig, som begge to hedder Fast Forward, Heavy Load. Og det ene kan man måske forestille sig, at det er lidt fast forward på en eller anden måde. Der er noget, der minder lidt om noget tekstil eller nogle spolebånd på en eller anden måde, der sådan bliver spolet frem. Ellers er værket åben for fortolkning, kan man sige, og det er lavet af glas. Og her på den anden side, der ved jeg i hvert fald, at Pernille på et tidspunkt har været meget inspireret af vikingeskibe, hvor der var to forskellige typer. Der var de her, der kom hurtigt frem, som var krigsskibene, og så var der de her, der var beregnet til, altså handelsskibene, som var bygget, altså som var brede, kan man sige, til et heavy load, til en stor last. Og der har hun så arbejdet her med nogle af de her brede fag, som skal minde om vikingeskibenes træ, der ligesom overdækker hinanden. Og her der står jeg mellem to fantastiske kander, skabt i blæst glas af den svenske kunstner Frederik Nielsen, som har sin daglige gang på værkstedet på The Glass Factory, som er en af samarbejdspartnerne på projektet her. Og han er rigtig god til at lave nogle kæmpe store ting i glas, og her der har han jo tydeligvis arbejdet med den her traditionelle kandeform, som jo har været produceret på glasværkerne i århundrede, men så har han udsat den for sådan sit helt eget moderne touch og gjort den til en skulptur, som jeg ikke tror kan bruges til at hælde af i hvert fald. Så det er sådan de skulpturelle kvaliteter, han har udnyttet her, og simpelthen også givet det blæste glas noget billak. Her et værk af Karin Forslund fra Norge, som hun kalder balancerende objekt. Og igen kan man sige, at her har hun egentlig gjort sig stor umage for, at det ikke skal ligne glas, det her objekt, vi står overfor. Det ligner måske mere sådan noget flamingo eller vat. Og det er egentlig meget karakteristisk for mange af dem, der arbejder med glas i dag, at de prøver at undgå de der tydelige kvaliteter, som vi forbinder med glas. Det gennemsigtige og det skinnende. Og i stedet igen prøver at udforske nogle af de mere kunstneriske kvaliteter og skulpturelle kvaliteter, glasset kan have. Her er to repræsentanter fra Danmark igen, Steffen Dam og Mika Karlslund, som i øvrigt har værksted lige her i nærheden af museet uden for Ebeltoft. Steffen og Mika arbejder sammen om at lave de her store vaser, eller krukker, eller beholdere, og som man igen kan sige egentlig er en traditionel beholderform, som kan anvendes til noget. Men de bruger den tydeligvis som lærred, som baggrund for hver deres billedfortælling. Og for eksempel Mikas værk her, som hun kalder I skovens dybe stille ro, har jo både, så vidt jeg kan se, en ulv, eller måske er det en ræv og fugle, og perspektiver her fra skoven, måske fra de nære omgivelser. Og Steffens værker er inspireret tit af videnskabelige skrifter eller historier, han finder fra gamle tidsskrifter eller andet. Her har vi et værk af en svensker, Noam Dover. En kæmpe ophobning af blæst glas, amfora ligner det nærmest, eller krukker. Og så kan man se formene her, som de er blevet blæst i simpelthen. Og projektet handler om at prøve at omfavne det digitale og kombinere det med det håndlavede, altså det mundblæste glas og den her lange tradition, som vi har i Norden for håndlavet mundblæst glas af høj kvalitet. Med den her store fælles visning sammen med Finland og Sverige, der håber vi, at vi kan vise meget bredt, at der er masser af muligheder for glasset og traditionen for at lave håndlavet glas i dag. Så god fornøjelse til alle, der skal se udstillingen. Den står frem til 23. september.